Jeg hedder Susanne Larsen, og jeg vil lige give dig en kort intro til, hvad det vil sige at få en 7-korts sjælslæsning. De her sjælskort, de har jo de svar til dig, de spørgsmål, du må gå rundt med inde i dig. Der er svarene her. Det er i hvert fald en rigtig god guide til at få svar på de spørgsmål, som du går rundt med. Og det kan være svært, det kender vi alle sammen. Vi har egoet, der er frygt, der er tvivl og bekymringer. Der kan være alle mulige grunde til, at det bare er rigtig svært at mærke efter indeni. Hvad siger min sjæl til mig? Hvad siger min intuition? Hvad er det egentlig, jeg skal? Kortene, de hjælper dig. Og inden du kommer til mig, så har jeg givet dig en opgave. Du skal finde ud af, om du har nogle spørgsmål, eller du har helt sikkert nogle spørgsmål. Du skal skrive nogle spørgsmål ned, du har til dig selv, til de her kort. Og så vil jeg spørge dig om, hvad vil du virkelig elske mere af i dit liv? Hvad kunne du godt? Er der noget, du virkelig vil elske at lave, eller have mere af i dit liv? Så skriver du også det ned. Og så mødes vi enten her hos mig, eller hos dig, og sidder over for hinanden. Du blander kortene, jeg beder om hjælp, så får jeg kortene, og så lægger jeg de 7 kort op. En 7-korts sjælslæsning. 7 kort lægger jeg op, med bunden opad. Og de første 3, jeg starter med at vende de første 3 kort. Og det er de 3 kort, der viser, hvad det er for en energi, hvad det er, du er optaget af lige nu. Og det kan godt være, at det er noget, der lidt går i ring. Måske er det et mønster, du kender det rigtig godt, og der sker ligesom ikke noget, du gentager det samme mønster år efter år. Så det vil vise her, hvilke muligheder der er for ligesom at komme videre. Måske der er noget, der skal afsluttes. Og det er hele tiden en dyb samtale mellem dig og mig. Jeg vil hele tiden spørge dig, hvad handler det om i dig? Jeg vil hele tiden holde dig, jeg vil hele tiden guide dig. Så hvad handler det her om i dig? Og hvordan kan jeg hjælpe dig til ligesom at komme videre og få sluppet noget af det her? Så er der kortet i midten, som ligesom er portalen ind til din videre udvikling, til din fremtid, til de muligheder, der ligger for dig. Og det er rigtig interessant, for det er en overbevisning, eller en lektie, eller en opgave, hvis man kan kalde det det, der ligesom er vigtigt for, at du kan komme videre. Så det vil jo også afsløre, så det kan være let. Det kan være sådan, du tænker, nå, aha, det var da bare, når jeg går jo bare og gør sådan her altid, eller tænker på denne her måde, eller hvad vil jeg. Men i hvert fald noget, der er vigtigt for at kunne komme videre i din udvikling. Så du kan slippe noget af det gamle, få banen ind til det nye, få åbenbaringen ind til det nye. Det nye, som ligger heroppe, de muligheder, der er for en udvikling.